Efter tilkøbet af ingen andre end den her Eusebio til over 3,5 millioner, så tænkte jeg, okay, 19-1 sidste uge, 20-0 incoming. Det var ikke helt tilfældet. Men jeg fik heldigvis rang 1. Så ja, velkommen tilbage til Food Champs Rewards. Endnu en gang, så er det rang 1. Men denne gang, der er det så 16-4. Så det var lige i sidste sekund, vi hævde den hjem. Men vi gjorde det, og Eusebio var bestemt en stor del af det. Det var faktisk de andre, der fordrede den. Ronaldo, Neymar, Mbappé havde ikke lige deres bedste weekend. Jeg havde ikke den bedste weekend. Det skal jeg også gerne indrømme. Sidste uge, der var vi heldige. Jeg fik smidt bro. Det var alt, jeg ville have. Den her gang, der er det en anden Arsenal-spiller, der er i Team of the Week, vi rigtig gerne vil have. Jeg ved ikke, hvad jeg vil gerne. I vil nok ikke. Så det er rang 1 rewards, der stadig er på menuen. Det var tæt på det blå rang 2. Jeg kan ikke huske, hvordan det ser ud. Men det skal vi heldigvis ikke bekymre os om. Der er også en ultimative pakke. Så er der to Team of the Week packs. Lidt smukke coins. Og så nogle player packs. Og jeg ved selvfølgelig, de der 105.000 coins, jeg ved præcis, hvad jeg skal bruge dem på. Og jeg skal faktisk bruge dem på flere ting. Men en af tingene, det er i hvert fald at gøre det, som Wissen han siger. For det er inde i WTC, som er en trading discord, jeg har sammen med Wissen. Der har han skrevet en masse investeringstips til alle. Så jer, der er medlem, I har set, I har måske lyttet til ham. Og jeg kunne godt lige bruge at tjene lidt ekstra mønter, så derfor, så skal jeg bare ud og investere. Hvis I vil join trading discorden, jamen så er der et link i beskrivelsen til Wissens Twitter. I skal bare skrive til ham. Det koster 70 kroner om måneden, så kan I join. Så simpelt er det. Hashtag reklame og alt det der, skal man vel sige. Det man også skal, er, at man skal tjekke Team of the Week, fordi det elsker jeg, når jeg gør. Og sidst jeg sagde, at jeg bare skulle tjekke under squad battles. Nu er jeg her. Jeg kan stadig ikke se det. Det plejer at ligge under udvalgt, men det gør det så ikke der. Men jeg har fundet det under kortudgivelser. Lidt småt, vi kan ikke rigtig gå ind på det af en eller anden grund. Men jeg kan se, hvor Quinius, Vinicius, Carrasco, Simon Kjær selvfølgelig. Og faktisk tre danskere. Der er også Robert Skov. Der er ham, der er Valdys. Ham kan vi så ikke få. Rhys James. Men det er ham nede med 80 i rating. Arsenal logoet. Aaron Ramsdale. Ham skal vi have. Vinicius og Mark Quinius er der også fine. Men Ramsdale og så nogle af de her smukke rulebreakers. Det er målet. Så lad os se, Vinicius, altså han ser god ud, Marquinhos ser god ud, men, nej, det var meget sjovt i sidste uge, hvor Smith Rowe kom frem med det samme, det kan jeg ikke lide det her, ja, okay, Korea fint, videre, okay, to tilbage, jeg fik Smith Rowe, det gjorde, jeg skal have Ramsdale, han er 80 rated, der er 5 i hver, altså det var derfor, jeg skulle bare have rang 1, jeg har faktisk tvivl om, der er forskel på rang 1 og 2, men det tror jeg, der er, så vi prøver videre, Aaron Ramsdale. Carrasco. Ja tak. Aaron Ramsdale. Bang. I tænker, tog han lige Ramsdale over Carrasco? Ja, det gjorde han. Vi fik ham. Sindssygt. Det er 2-2, mine damer og herrer. Så Carrasco, han kan pakke langt værre. Vi er ligeglade med Carrasco. Det var ikke det nemmeste valg i verden. Okay, det var det faktisk. Jeg skal ikke gøre det sværere, end det var. Men det var et godt kort. Jeg kunne godt have brugt Carrasco. Men det er, hvad det er. Nu har vi fået Aaron Ramsdale. Så kan vi lige hoppe på Vinicius. Marquinhos. Se. Ah, okay. Kommer han også her. Han er tilbage. Det var, jeg vil til at sige, det var big brain, men Ramsdale var her, Queer var her så. Ja, han er her heldigvis, og til jer, der sad og tillede rigtig hårdt og ikke tog ham før, og lige overvejede at trykke på dislike-knappen, lad lige være med det. I stedet for, så tryk på like-knappen. Det er meget sjovt, og endnu sjovere er, tryk på abonner-knappen dernede. Gør den fra rød til grå, tror jeg. Selvom der er et lidt rødt tema her, så vi ikke fan af den knap, den er rød. Tryk på den. Subscribe, hvis I ikke gjort det. Vi er så tæt på 80.000. Og vi har fået Ramsdale. Så lad os fejre det. Lad os runde 80.000 i dag. Kun lige 1100 subs. Det kan vi godt. Det vi heldigvis kunne, det var at få rang 1. Og det var nok primært grundet ham her. I Eusebio, der simpelthen bare var en fornøjelse. Han manglede 5-stjerne skills. Det lægger jeg ikke skjul på. Og derfor så var planen var altid. Her har man en enkelt weekend og ud. Det var lidt det samme med R9. 4-stjerne skills. Sjovt navn. Aldrig prøvet kortet. Jamen lad os prøve ham en enkelt uge og sende ham væk. Eusebio, det er det samme. Han gjorde det godt. Han var klart min bedste spiller den her weekend. Udover. Nej, ved du hvad? Du heller ikke kan teste weekend. Jeg vil sige, Varane og Marquinhos synes jeg gjorde det ekstremt godt. Men Neymar? Nej. Mbappé? Nej. Ronaldo? Det ved jeg ikke, om jeg har set. Det håber jeg. Det har I så nu. Surprise. Jeg solgte Ronaldo sidste uge for at få råd til Eusebio. Så fik jeg faktisk råd til at købe Ronaldo tilbage. Og min Ronaldo før var sindssygt god. Den her Ronaldo har 10 mål i 23 kampe. Den anden var i plus, vel og mærke, efter sådan 90 kampe. Den her Ronaldo, jeg ved ikke, hvad det er for en Ronaldo, jeg har købt. Jeg tror, jeg købte den på Wish. Den virker i hvert fald ikke specielt godt. Den har flere assist end mål. Det må ikke være tilfældet med Cristiano Ronaldo. Okay, det må det bare ikke. Det vi gør, det er, at vi siger farvel til Tierney. Det gør ondt, men vi skal komme af med nogen, og så skal vi lige smide Ben White ind. Det her er totalt fedt. 2-2. Nu må vi håbe, vi kan fortsætte den her gode form, så vi kan få lidt flere kort her. Så ryger Smith Rowe, han nok ned på et tidspunkt, men jeg bruger faktisk Smith Rowe i VL, så derfor så er han stadig på bænken for nu. Så ja, målet er,
Et, jeg har faktisk ikke sagt det, men vi skal sjovt nok åbne en hero pack i den her video. Så hvis jeg har clickbaitet med, at jeg packer en hero, surprise. Det kunne være fedt at pack Dudek, fordi vi er i gang med at bygge et første ejerhold. Ellers Ginola er da velkommen, din Natale, kunne også være fed. Men jeg vil rigtig, rigtig gerne have råd til ingen andre end Johan Cruyff, og det har jeg ikke lagt skyld på. Målet var, hey Eusebio, en enkelt uge, upgrade op til Cruyff. Det er et stort upgrade. Det er derfor, at jeg håber, at WCC, at Wissen osv., de der investeringstips, jeg ved, de virker. Jeg er ikke i tvivl om, de virker. Men det kræver lige, at der kommer lidt content, så de her spillere, jeg køber, stiger. Og det er ikke sikkert, at de gør det, inden jeg vil købe den her Cruyff. Det er derfor, jeg er lidt sådan, ja, okay, lad os nu lige se. Men hvis vi bare går ud og pakker, lad os pakke Cruyff nu, så er det jo selvfølgelig ligegyldigt. Vi har 2 Team of the Week packs, vi har en ultimativ pakke. Det skal vi have åbnet, og så skal vi have lavet hyvepakken, og så skal vi pakke Ginola, og så skal vi råbe syg. Fordi det gjorde jeg ikke så mange gange den her weekend med Ronaldo i hvert fald. Her er der på fransk. Jeg føler, de sidste 4 walkouts, jeg har pakket, har været Lloris. Jeg føler ikke, jeg pakker andre. Altså, ja, det er fint. Lloris, velkommen til. Det må da godt have været Kanté. Det må da lige være Rand igen. Modric, se. Okay. Jeg skulle have sagt R9. Der ligger 4 walkouts i den her pakke. De to lidt nogle bumser. Lloris, lidt en bums. Men hvad Rand er tilbage, det er jo... Han er faldet. Du er ikke 300k længere. Men det er stadig coins, jeg skal bruge i jagten på den gode øvs. Eller en god væk med øvs. Og til Cruyff. Men altså, jeg er jo godt klart, det er en 125, så det er en stor pakke. Der ligger lige 4 walkouts. Og en walkout til 200.000 i Varane. What? Jamen, velkommen tilbage, Varane. Velkommen tilbage. Vi gemmer det her i klubben, for det stiger sikkert. Og så sælger vi, hvad end der kan sælges her. Det er sikkert ikke alt for meget. Ved du hvad, jeg tror bare, vi kviksælger resten. Bang! Varane. Hvor er det lunt, jeg faktisk må call den. Men igen, det var ikke rigtigt, fordi jeg callede den. Jeg sagde faktisk præcis det modsatte, jeg sagde. Det måtte godt have været Varane. Det var det så tilfældigvis. Der kan man bare se. Nu har vi så 2 Team of the Week packs. Vi har ikke set Marquinhos endnu. Vi har ikke set Vinicius endnu. Jeg vil ikke have noget mod at se dem. Ramsdale, igen, ligesom Smith Rowe. Selvom jeg fik ham rød, så gemmer jeg ham. Kan vi rent faktisk walk out den her uge? Argentina, Cam, 81. Det er ikke walk out. Er det 60k, vi er ude i? Er det 60k? Det håber vi ikke, fordi der ligger i hvert fald max 28k i det. Sindssygt, han er tilbage. Seriøst, jeg er lotto. Jeg har slet ikke overvejet, at han kunne ligge bagved. Men det er fordi, han kun er 80 rated. Han burde jo være 92, måske 93 rated. Så det der med, han er 80 rated, det, jeg skal lige vende mig til det. Det er jo smukt. Vi siger farvel til jer to. Gemmer Ramsdale. Bang, så det var ikke helt 30k. Det var kun, jeg blev det til 20k, for jeg gemte den ene. Det er ligesom Smith Rowe. Vi fik ham rød, og vi gemmer hans TV i klubben. Jeg ved ikke hvorfor. Der er ikke nogen grund til det. Men det var sjovt, så vi gør det. Og det vi også gør, det er, at vi åbner vores næste og sidste Team of the Week pack oven på de her fremragende Raw til videre. 2 gange Ramsdale, en Varane og en Arnold. Det er teknisk set walkout, så vi kan ikke brokke os. Vi tager det. Velkommen til. Arnold, ikke Trent, desværre. Han har ikke en Team of the Week. Han har en Rulebreaker. Den kunne faktisk have været god pack. Vi får Arnold. Det vil så også sige, at vi ikke får Vinicius. Og vi får ikke McQueen. Jeg synes, ellers alle har fået Vinicius. Men ikke mig. Men ja, det vi skal nu. Vi skal sælge Arnold. Så skal vi kviksælge 2 andre. Og så skal vi ellers ind. Og så skal vi have åbnet vores hero pakke. Og bare roligt, den her video, den bliver ikke alt for lang, hvis det er det, I sidder og frygter for. Fordi så er der reward. Og så er det hero pack. Det er en video, der kommer ud i en. Bare til jer, der tænkte, at jeg vil dele den i 2. Ja tak. Han er tilbage. Det var en alt for lang joke, blot for at få det ind, men det kunne gøres. Jeg tænker også, det er et godt tidspunkt lige at plukke mit merch. Hvis I vil have mit merch, der er link til det i beskrivelsen. Black Friday den 26. november, 12 timer stream selvfølgelig på Twitch. Masser af nyt tøj, gode rabatter. Det bliver sindssygt fedt. Og bare roligt, hvis I skulle ende med at spille på mit tøj. Jeg vil ikke sætte pris på det, men hvis I spiller på det, der kommer lidt kødsovs på trøjen. Det er helt fair. Et godt råd herfra. Hvis jeg var jer, så vil jeg lægge det i vand. Ja tak, vi kviksælder dem, og så smider vi ham op, og så går vi bare videre. Det var ikke mine 2 bedste, men får jeg point for at prøve? Nej, fair nok. Men som I kan se, så den Cruyff, jeg vil have, den koster ca. 4,1 millioner coins. Og min Eusebio er faldet ca. 100k, så den er nede 3,5 millioner coins. Jeg mister så næsten 200 på tax, så den Varane, eller de coins, jeg har stående, det svarer til det samme. Det dækker ca. taxen, så der er et stykke op til den her Johan Cruyff. Men jeg skal have den. Altså, så må jeg sælge Ronaldo igen. Altså, jeg skal have den. Og så er vi ellers nede til den aller sidste del i den her video. Min Foothelt Hero pakke skal åbnes. Allerede nu har jeg fået Varane. Jeg har fået 2 gange Ramsdale. Jeg kan ikke bede om mere. Men jeg vil da ikke sige nej til en Ginola, Di Natale eller Pelle. Det er sådan de 3. Primært selvfølgelig Ginola. Jeg har allerede 2 låser centerbacks. Så ham her, Ivan her,
Det er et fedt kort, men jeg har to løse centerbacks, der gør det godt. Robbie Keane kunne være en nice supersop. Han er virkelig god. Ellers, jeg gider ikke gennemgå dem alle sammen, men Dudek har jeg forvejen, og Freddy har spillet i Arsenal. De er sådan ret realistiske, vil jeg sige. Jeg har Campos låst, ham behøver jeg ikke. Dudek, Freddy, eller en af de tre øverste. Det er målet. Så hvad siger I, EA? Skal der lige noget fransk frem? Noget Ghana, Italien, Sverige eller Polen? Det bliver... Wow, velkommen til, Robbie. Godt at se dig, bro. Du kan nok spille i Tottenham, men du koster... Du er ikke længere en halv mil, kan jeg se. Du er 400.000, så jeg vil sige, vi kan ikke brokke os. Robbie Keane, at vi legit får en vanvittig god hero. Jeg var lidt sådan forberedt på, at bare fik ind de der stinkies der. Jeg troede der sådan, Saudi-Arabien, fedt. USA, Dempsey, nice. Ikke rigtigt, vi får Robbie Keane. Oh my god, okay, fedt nok. Vi havde med Draft to Glory, han var fuldstændig sindssyg. Jeg havde ikke, altså ærligt. Først to gange Ramsdale, så var Rand. Jeg var bare sådan lidt, ja, vi åbner vores hero-pak. Vi forventer ikke noget. Altså, det er gået over al forventning i dag. Over al forventning. Det her, det er helt sygt. Ja, 254 kamp i Tottenham. Det trækker lidt ned. Det gør det da. Men så ser man kortet in-game, så man sådan, ved du hvad, det går nok. Ja, men okay, så får vi altså også lukket den her video af på en bangerspiller. Og så er det jo reelt set lige før. Altså, det er stadig en downgrade. Men hvis jeg ikke får råd til Cruyff via et direkte salg af Eusebio, så kan jeg jo bare smide Robbie Keane ind, sælge Cristiano en gang til, og så med sikkerhed have råd til Johan Cruyff. Og måske også en McQuinnias inform eller sådan noget. Det kan jeg lige overveje lidt. Det kunne faktisk være ret sjovt. Men med det, så er vi nået til vejs ende på den her aldeles fantastiske rewards video. Hvis I kunne lide den, smid et kæmpe stort like på den. Beklager for de dårlige jokes, men jeg håber, at det gode packlog giver op for det. Og ja, selvfølgelig subscribe, hvis I er ny, og ses med os bare igen næste gang. Hej hej.